Hej og velkommen tilbage her til Spejderne Live. Vi har fået Ditte med igen, det er så skønt, og det er noget af en efterårsagtig onsdag. Dagen i dag har budt på besøg af kulturminister Ane Halsbo Jørgensen, der også lige fik oplevet rafter og telter i et væk. Hun besøgte en masse spejdere, og så fik hun også hils på Ole Bug Rabeck, der er generalsekretær i hos KFUM-spejderne. Og så fik hun også lige tid til at sidde og lave et lille snobrød. Ja, det er jo dejligt klassisk, ikke? Jo. Ja, derudover så har der også været startskuddet på DM i pind. Og som I måske kan se, så er det altså en noget anderledes sportsgren. Den gør sig nu egentlig meget godt her på Spartans lejr. Jeg synes lidt, det ligner sådan en god blanding mellem noget rundbold, noget baseball, lidt cricket også måske indover. Det ser sgu meget sjovt ud. Konkurrencen er i gang, og der har været indledende runder. Og senere på ugen, så finder vi altså en vinder af DM i pind. Det bliver spændende. Så har det også været stor byttedag her på spejderlejren. Nogle er taget hjem. Andre er kommet til, og det er faktisk nu, at vi er aller flest på lejren. Der sidder også en masse dejlige spejdere her rundt om. Det er hyggeligt og skønt at se dem. Vi skal til BP Spirits. Det skal vi. BP Spirits har i dag været ude og spille en lejersang ude på butikstorvet, og der var fuld af mennesker, og faktisk så får vi dem i studiet senere i dag, og måske kan vi lukke dem til at spille en lille sang for os. Ja, det håber vi lidt. Og så har vores reporter Line fundet vej til et telt, der er helt beredt på at redde verden for os. Skønt. Ja. Og derudover så får vi også et besøg af to adventure-spejdere. De sidder faktisk allerede klar op i sofaen nu. Vi skal snakke lidt om, hvad er adventure-spejde egentlig for en størrelse. Men inden vi skal det, så skal vi lige ud og se, hvordan det ser ud ude på lejren, og hvad er det for nogle aktiviteter, som alle spejderne de har haft gang i i dag. Vi er i gang med at spille på nogle trommer, og så er der en, der står deroppe og sådan siger, hvad vi skal gøre. Vi er ude og prøve nogle forskellige ting. Lige nu er vi i gang med at lave sådan noget forhandlingsbane med Lego-klodser. Og lige nu står vi ved helvedesbanen, hvor vi skal op og løbe op ad bakken igennem nogle forskellige forhindringer over og under ting. Og så op på toppen er der en Lego-figur, hvor at, så man så skal huske en klods, og så kommer man tilbage og sætter den ene klods. Vi skal prøve at rense vand. Altså lige ved den her skal vi prøve at rense vand ud og proppe en masse sand og sådan noget i, og så hælder vi vand i. Så skal vi sådan, ligesom prøve at blive renset ud i naturen, ligesom man går i naturen. Vi laver sådan noget sne i. Eller slim, eller hvad man kalder ja, det. Ja, slim til at lave en snemand, der hedder Lasse. Her på aktiviteten, der diskuterer vi om nogle vigtige spørgsmål, som man kunne, nogle ting, der kunne ske i hverdagen, som man måske synes er ubehageligt, og vil gøre noget ved. Her på aktiviteten laver vi en form for diskussion med nogle dilemmaer, og prøver på at få de unge til at sige deres mening, og komme frem til nogle nye holdninger, og høre på hinandens holdninger. Vi skal lave nogle aktiviteter, som Otto også sagde, som der står på et kort. Og så, så kan det være at måske tage 10 sprællemænd, eller lave det her regnestykke. Vi har lavet noget, hvor man skulle med nogle tre rafter, noget der hedder en træbuk, hvor der sad fast noget med en snor, hvor vi skulle prøve at sætte noget fast i en kæmpe sandpose. Men folk kunne ikke løfte den, så man ligesom skulle sætte den fast i, og så skulle folk se, om man kunne løfte hinanden i en tovtrækning konkurrence. Her, der skyder vi vandflasker af. Man tager den, og så skal man fylde den lidt op. Og så skal vi sætte den på sådan en maskine og pumpe. Og så skal man trække i en snor, og så ryger den sådan op. Og nogle gange kommer der vand på en. Det har jo, som jeg nævnte tidligere, været stor byttedag her på lejren. Det er jo altså ikke alle spejdere, der tager en hel lejr. De lidt små størrelser tager ofte en halv lejr. Og derfor så kommer der faktisk i dag 2145 nye glade børn på spejderlejren. De skal alle sammen have sat et telt op, for de skal jo sove et eller andet sted. Og derfor har vi i dag lejret en lille konkurrence op, for vi kunne godt tænke os at finde af, hvor hurtigt kan man sætte sådan et telt op. Og derfor har vi inviteret
en flok dejlige spejder her i studiet. Vi har fået besøg af to patruljer. Den ene er, det gik næsten godt, fra Brejning herovre. Det er efterskolen, som ligger over ved Vejle. Og så har vi en flok baptistspejdere fra Sindal Kreds med patruljenavnet De Skæve Kompasser og Company. Det tegner rigtig godt for navnene, synes jeg sådan lige umiddelbart. Velkommen til alle sammen. Tak. Hvis vi lige starter her. Et KitKat-telt, det er det, I skal sætte op. Hvad er det for en størrelse? Det er et telt, som vi alle sammen vi har prøvet at ligge i, og det er et telt, som er meget, meget gammelt. Men det fungerer jo. Altså, jeg tror, der er nogle telt, der er fra 70'erne, og vi ligger stadig i dem. Fantastisk. Så det må sige, at det var et rigtig klassisk spejdertelt. Det er helt sikkert. Det ser jo også en lille smule tungt ud. Vi går herover. I har jo også en leder med. Er det godt at have en leder med et tungt telt? Ja. Okay, ja, det var måske en lille smule oplagt, det svar. Og jeg beklager, at jeg vandrer simpelthen lige hernede igen, fordi de har jo en leder med over på det andet hold. Ja. Er det et problem? Nej, altså. Hvorfor skulle det være et problem? Det ved jeg da ikke. Det kunne være en lille smule hårdt at slå nogle ledere, jo bare travspejdere. Det gør da ikke godt. Vi gør, det med vi gør, hvad vi kan. Er I klar alle sammen? Ja. Fedt. Jamen prøv her, så synes jeg bare, at vi gør klar, og jeg tæller ned, og så må I gerne gå i gang med teltene. Så fra 3, 2, 1, lad os gå til. Så fuck. Det er en, der bliver hamret løs herude. Nej. Vanvittig teltning. Og mens de knokler løs med teltene deroppe, så skal vi snakke med to, der ved rigtig, rigtig meget om det at lave dyst for spejdere. Velkommen til Christian Poulsen og Clara Sandø. Tak. I har begge to været spejdere, siden I var små? Ja, 20 år. Perfekt. Ja, 16 år. Du er heller ikke lige så gammel, kan man sige. Nej. Det er jo, altså, som jeg fik at vide i går, det er bare synd for dig, at du ikke har været med så længe. Det er jo sådan, hvad det er. Vi skal lige starte med dig måske, Christian. Du er med til at lave et løb, der hedder Nathike. Det er jeg i hvert fald. Kan du lige kort forklare os, hvad er det for et spejderløb? Jamen altså, det er jo et spejderløb her i september. Det er faktisk Danmarks største spejderløb, hvor det er en fangelej med næsten 1000 deltagere. 500 patruljer. Og så skal de gå 50 km fra fredag til søndag. Og så bliver de jagtet af seniorspejdere på hele vejen. Så der er tre kæmpe store poster, de skal igennem, ikke? Fantastisk. Det lyder jo som noget af en størrelse. 500 spejdere, det er jo helt vanvittigt. 500 patruljer. 500 patruljer, så hvor mange spejdere, det er jo helt vildt. Det er mange spejdere. Shit, mand. Og Clara, du er en del af det, der hedder Adventure Spejder Ligaen. Ja. Hvad er det for en størrelse? Det er egentlig, man kan forestille sig, at det er lidt ligesom en superliga for Adventure Spejder løb. Så det er egentlig så, der er en overordnet konkurrence imellem alle Adventure Spejder løbene, som der er inde under den her liga, som man også kan følge med, så er det ikke bare et løb, der tæller, men det er alle løbene. Så det er, man har mere lyst til at deltage på alle løbene i en hel sæson. Fedt. Og mens vi har siddet og sluttet her, så er der jo kørt lidt billeder af et løb, som har været her på lejen, der hedder Godnatløbet, som alle de løb, der er med i Adventure Spejder Ligaen, jo har været med til at arrangere. De har haft nogle poster og sådan nogle ting at sære. Og hvis vi prøver at snakke lidt om de der poster, hvad sker der på sådan et Adventure Spejder løb? Måske er Clara god til den del? Ja, ja, vi laver jo rigtig mange poster især, og det er meget det, der sker på en post i Adventure Spejder løb, det er, der er meget, vi vil godt have noget wow-effekt, og vi vil godt have, at det er spændende, og det er noget, man ligesom husker, og det er noget, hvor der skal være lidt fart over, lidt konkurrence i, men de også gerne må få presset grænserne, spejderne, og noget af det vigtigste, vi gerne vil have med, det er i hvert fald samarbejde. Fordi det er jo sådan set i en gruppe af flere mennesker, de arbejder i. Okay, så det er ikke bare sådan ren konkurrence at være mod hinanden. Der er også noget ægte samarbejde. Christian, det der nathike, og de bliver jagtet og sådan noget, det lyder jo ikke så... Altså, det lyder jo ikke så spejderagtigt på en eller anden måde. Ja, både og, kan man sige. Fordi det er jo med til at presse dem lidt, altså sådan, at vi får presset lidt ud. Der, hvor de måske kan lære lidt mere omkring sig selv, ikke? Og det er jo det, der handler om at være spejder, at man... Måske bliver udfordret lidt på nogle punkter, hvor man normalt ikke bliver udfordret. Så på nogle punkter er det meget spejderagtigt. På andre punkter kan jeg godt se at blive jagtet af en hel masse store seniorspejdere. Det kan måske godt være lidt voldsomt, men de synes, det er super sjovt. Altså, fedt. At de får sammenlagt 5-6 timer søvn på sådan 3 dage, der, ikke? Det er fantastisk. Ja, det er jo dejligt, og altså, det er jo måske sådan lidt et gævet svar her. Men I giver jo nogle spejdere lidt nogle oplevelser for livet, gør I? Jo. Ja, altså... Jeg tror, jeg har i hvert fald deltaget på mange spejderløb,
Og mens du siger, at du har deltaget på mange spejderløb, så beklager jeg, at vi har simpelthen allerede umiddelbart fundet en vinder i vores konkurrence her bagved os. Det lyder, som om brændingsspejderne er færdige. Det vender vi lige tilbage til. Men altså, det er noget af en omgang, de får med sig hjem. Og kan de holde til alt det, de kommer ud for? Altså, jeg mener, det er nogle vilde ting, er det ikke? Jo, det er det helt klart, men det hjælper meget det der med, at de er sammen om det, og det er et fællesskab, og det gør også, at det bliver styrket mere. Så gennemsnitligt set, så plejer spejder, der tager med på adventure-spejderløb og bliver ved med at være spejder i længere tid. Også fordi, så på et tidspunkt når de jo en alder, hvor de ikke kan være med mere, og så får de lyst til at lave løb og poster og lignende. Enten være med i nathike og lave selve løbet, eller også lave poster, som ja, vi for eksempel gør i noget, der hedder Krupt, som jeg også er med i. Mm. Mm. Og ja, nu siger du at lave poster og sådan noget. Jeg ved jo egentlig en del om nathike, og ved også, at I bruger rigtig meget tid på en kulisse og skabe en ramme. Det gør vi i hvert fald. Er det vigtigt at gøre det sådan lidt stort og vildt? Altså, man kan jo sagtens give dem en fantastisk oplevelse med noget, der ikke er voldsomt og ekstravagant, men det er også bare lidt fedt ikke at kunne give dem noget med hjem, som de måske ikke kunne opleve andre steder, ikke? Altså, for et par år tilbage, der legede vi simpelthen hele Sommerland i Sjælland, og så lavede vi bare Westernby ned igennem Sommerland i Sjælland, ikke? Og det var en oplevelse, som de måske ikke kommer til at få andre steder fra. Og det er bare super fedt, at vi som voksne mennesker kan give dem med videre til børnene. Tænker jeg i hvert fald, derfor jeg laver nathike, har jeg gjort det nu på år. Og vi har nogle billeder fra et andet adventure-spejderløb, som også er et af de gamle, der hedder Solaris. Og her har spejderne virkelig fået nogle oplevelser gennem tiden. Fordi de billeder, vi kan komme til at se her, er jo helikopter og færger, der bliver kapret, og militæret, der simpelthen hjælper til. Klar, skal det være vildere og vildere og vildere hele tiden? Altså, det er jo altid fedt, når det er vildere, men altså, det sjove er også, at det baserer sig på nogle af de der almindelige spejderfærdigheder, som vi kender fra det, der man måske tænker om spejder. Men den måde, vi gør det på, er, at vi prøver at gøre det vildere og mere interessant, fordi man kan sige, at når man når den her alder, så er man alligevel i en 6-8 år gjort det samme igen og igen og igen, så man vil jo godt prøve det på en anderledes måde. Så vi prøver at tage de gamle spejderfærdigheder og lige spice det lidt op og gøre det lidt sjovere, lidt vildere, lidt spændende og mere spændende. Fedt. Dejligt, dejligt, dejligt. Altså, det lyder jo alt sammen sådan helt genialt, og I lyder jo som nogen, der virkelig giver nogle spejdere noget fantastisk, og jeg vil sige tusind tak for det, og også tusind tak, fordi I gad at kigge herinde i studiet, og lige ja, være baggrund, skulle jeg til at sige, til en rigtig konkurrence. Mega godt over. Ja. Jeg bliver simpelthen nødt til at komme over og se, for nu har begge patruljer faktisk slået teltet op, så I kan jo blive hængende og se, om vi finder en vinder. Lad os prøve at gå over en gang. Brejning, hej med jer. Det gik godt nok vildt for sig. Ja, det må man sige. Bedre end forventet. Bedre end forventet, siger du. Ja. Det var godt nok hurtigt. Ja. Har I slået et KitKat-telt op før? Ja. Har vi det? Et par gange måske. Mest det gamle. Lad os lige prøve at se en gang her på teltene. Altså, der sidder jo en badun her, og der sidder en badun der, og det ser jo meget godt ud. Og der sidder simpelthen også en badun her. Der er godt nok en her, der ikke sidder sådan helt fast oppe i en. Det kan I sgu ikke rigtig gøre noget ved, kan jeg se. Ja, okay, godt nok. Prøv at... Jeg synes, det der, det ligner et telt. Og hvis vores fotograf ikke falder over de baduner, der er blevet sat op, så kan vi også se, at det faktisk bliver stående. Prøv at... Vi skal lige hurtigt have hørt her over hos baptisterne. Hvad går der galt? Der går ikke noget galt, de er bare hurtigere end os, og det er fuldt fortjent. er det et lidt overraskende telt? Altså, det er jo noget med, det er et nyt KitKat. Altså, vi har kun de gamle KitKat-telte i kredsen, og vi har kun prøvet at sætte sådan et telt heroppe to gange. Jeg synes, at det er okay gået. Men prøv her, vi skal jo sige tillykke med sejren til brændingsspejderne, og lige hernede, der er der en pose med præmier fra Spejdersport, som også har været så søde at låne os de her telte. Tak. Værsgo, I må meget gerne bare flå posen op og gå amok. I var altså nede på, hvis I har lyst til at vide det, 3 minutter og 39 sekunder for at slå et KitKat-telt op. 3 minutter og 39, folkens. Hvad siger I så om det? Det er fantastisk. Godt lavet. Ja, giv dem lige en stor hånd, ikke? Det er sgu meget sejt, det der. Nå, nu skal vi ud på lejren, fordi Line har fundet et eller andet sted ud i fremtiden, eller hvordan, Line? Om jeg lige præcis har fundet ud i fremtiden, det må vise sig. Men jeg har fundet ind i et andet telt, og det har nok taget lidt mere end 3 minutter at sætte op. Det her, det er Future Town.
det er et aktivitetstelt på lejren, hvor at der er et hav af aktiviteter, som børn og unge her kan komme forbi og prøve. Jeg står her sammen med Mads Hjortkjær. Du er ansvarlig for teltet her. Prøv lige at fortælle os, hvad er det for et område, det her? Hej Line, tak fordi I kom. Det er en blanding af et loungeområde og en masse aktiviteter. Vi prøver at sætte fokus på fremtidens teknologier og bæredygtighed. Og den kombination synes vi har været helt fantastisk at planlægge efter den her gang. Det lyder rimelig vildt, Mads. Hvis vi lige tager et kig herover på det første bord, vi har, så står der noget som en robotarm. Robotarm og spider. Hvordan hænger det sammen? Jamen, det hænger ikke nødvendigvis sammen. Det er jo ikke sådan, at vi skal til at bygge med rafter med robotter. Men robotter bor bare så meget indpas i vores virkelighed fremadrettet. Så vi synes, det er vigtigt også, at de unge får et forhold til, hvad er en robot? Hvordan er den svær? Hvad er det for noget? Hvordan styrer man det? Og så tror vi i øvrigt, at det bliver en af de der fremtidige produktionsting, som vi alle sammen kommer ind, får ind på livet og skal lære at forholde os til. Og her kan de så lære at bygge med klodser, hvilket er helt simpelt og helt banalt, men det er en måde at få det ind under huden på og lære det at kende. Så der er robotter, og jeg kan se, der er en masse tøj hernede i hjørnet. Mads, hvad kan vi ellers opleve her i teltet? Jamen, vi har som sagt spændt buen bredt, så vi arbejder med tøj og rewear, altså det med, hvordan man syr sit tøj om. Vi arbejder med, hvordan vi dyrker planter uden brug af jord i hydroponianlæg. Vi arbejder med hvordan vi udnytter brændet bedre i moderne bålsteder. Og så arbejder vi ikke mindst med mad og fremtidens ernæringskilder. For eksempel, hvordan kan vi bruge tang, og hvordan kan vi bruge insekter mere i vores mad? Vi taler en masse om bæredygtighed i det her telt. Hvorfor er det vigtigt at lære spejderne om bæredygtighed? Jeg tror i virkeligheden, at vi som spejdere har en kæmpe rolle, vi kan spille i at lære alle resten af samfundet om bæredygtighed. Og jeg tænker, at her har vi faktisk et sted, hvor vi for alvor kunne gå foran. Og det at få bæredygtighed ind i alle spejderaldere, det tror jeg bliver helt afgørende for, at vi også som klode kommer til at forstå, hvad det i virkeligheden handler om fremadrettet. Hvis vi lige smutter herover til de grønne spejdere, der er herovre, de er fra Trådbjerg Mejlby Gruppe. De er i gang med at lave noget mad. De er i gang med at lave nogle havregrynskager med orme i. Lad os lige prøve at høre en gang, hvad går det ud på? Pia, prøv lige at fortælle mig her en gang, Agnes, hvad laver I her ved bordet? Vi er i gang med at lave cookies med laver. Med laver? Ja. Og hvad tænker du om at lave mad med laver i? Altså, nu er der jo sådan lidt snak om, at laver eller insekter er vores fremtidsmad. Så det tænker jeg er mega fedt. Hvordan tror du, det kommer til at smage? Jeg tror, altså nu smagte vi lige på en larve her før, og det smagte ikke rigtig noget, så jeg tror, det kommer til at smage helt fint. Så du er helt okay med at spise larve? Nå, det er godt at høre. Mads, vi har talt om, at spejderne skal lære, hvad bæredygtighed er. Hvordan tager de imod det her på lejren? Jamen, det er overvældende succes, og de synes, aktiviteterne er sjove. Og jeg tror, en del af kunsten, det er at få det med bæredygtighed lejet ind. Det er det, vi gør som spejdere. Vi leger det ind, og vi gør det ved hjælp af learning by doing. Og det her, det er jo at mærke bæredygtighed helt tæt på kroppen på en måde, hvor de også synes, det er sjovt. Så vi bliver væltet af succes her. Vi har huset fyldt fra morgen til aften, og det er så fantastisk. Det er helt rigtigt. Det Mads siger, har simpelthen været proppet hele dagen herude på pladsen foran. Der har folk stået i kø for at komme ind og lære lidt om bæredygtighed. Det tegner jo meget godt på fremtiden her fra Spejdernes Lejr. Lad os høre, hvad I har mere på programmet derhjemme i studiet. Nu kan jeg byde velkommen til bandet BP Spirits, der står bag årets lejersang. Og velkommen til jer, Kim K. Klaasen Bosch, Kenny Møller og Mogens Hastrup Larsen. Yes. Fortæl mig lige først, hvorfor skal en lejer have en lejersang? Det skal den jo på samme måde som når man har VM i fodbold, så skal man jo også have, og Danmark er med, så skal de jo have en sang, de kan synge med på. Ikke? Og en, man kan lytte til før lejren og glæde sig til lejren, og så lytte til den lang tid efter lejren og mindes, hvad man har oplevet på lejren. Det er en ret vigtig ting, tænker jeg. Hvad betyder det for jer at få lov til at lave den her lejersang? Det er en stor ære at få lov til. Vi har jo været, altså spillet til de her lejre i mange år, været involveret i en del år.
at få lov at være en del af at skrive den sang, det er en ret stor ting, fordi det er noget, rigtig mange husker på. Vi er tit ude, når vi er ude at spille, så spiller vi tit gamle korpslejersange. Og det er altid en succes, fordi så sidder folk til, den lejer jeg bare med på, og så synger med på den gamle korpslejersange, det er nu, I kan huske. Man kan sige, nu er den jo blevet spillet en del gange under lejren allerede. Men hvis vi spoler tiden tilbage, hvordan kommer lejersang egentlig til verden? Ja, den kommer jo til verden ved, at man sætter sig ned med sin guitar og prøver at spille en masse forskellige akkorder og få det til at lyde godt. Og så er det jo sådan, at den er jo skrevet sådan i løbet af efteråret. Så det gælder jo om at lukke øjnene og tænke tilbage på de minder, jeg selv havde eller har haft på en spejdernes lejr, for eksempel for 5 år siden. Og så prøve at finde ud af, hvad det er for nogle ting, som man skal have med i sådan en sang. Mm. Hvad skal en god lejersang indeholde? Jeg synes, den skal på en eller anden måde, så skal den indkapsle hele det der eventyr, det er at være på en spejderlejr. Altså de følelser, der er med. Så det behøver ikke at være noget, hvor man synger om, at vi sover i telt eller laver mad over bål. Men man skal ligesom forsøge at ramme følelsen af den der fællesskabsfølelse og følelsen af, at man er på lejr, og at det bare er et stort eventyr på en eller anden måde, så man sådan rammer stemningen. Og så skal der jo være sådan en lille bit smule melodikompri over det, så det ligesom hyper i broen og i omkvædet og sådan noget. Så folk skal den jo kunne lave, så man kan synge med på den. En dejlig catchy melodi. Ja. Og hvordan har det så været at få lov til at komme og spille den for spejderne? Jeg ved, I har været nede på spejdertår og spillet på amfiteateret også. Det har været så fedt at høre dem. Alle spejderne synge med på den. Og vi har spillet på amfiscenen med 1200 mennesker, så fylder vi et telt op 2 gange om dagen med 300 spejder, der synger med på den og svinger tørklæder, og det er virkelig, virkelig dejligt at høre, at de kan. Så tænker jeg, om vi kunne få jer til at spille sangen for os lige om lidt? Absolut. Selvfølgelig. Så vil jeg sige tak, fordi I kom. Og så må I gerne gå op og gøre jer klar. Yes. Og mens BP Spirit gør klar, så synes jeg lige, vi skal se lidt stemningsbilleder fra dagen i går. Af Spejderne Live. Husk på, at I kan se med igen i morgen torsdag, lige her på kanalen. Og i morgen kommer hendes kongelige højhed, prinsesse Benedikte, som er protektor for spejderbevægelsen, faktisk på besøg her på Spejdernes Lejr. Jeg har lyst til at høre noget god musik. Det har jeg også. Så skal vi ikke bare sige BP Spirit. Værsgo. Na, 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 na. Spider is lying, lying.
er på sommerlejre i hele land. Med alle vennerne fra hele landet fejrer spejderfællesskabet i dag. For vi er sammen om samtiden, fælles om en fantastisk fremtid. Sammen er vi alle sammen på vej. Stærkere bånd. Fyr mørkets fugle ud i fælles spejderhånd. Join us on our jamboree in harmony. We're all together now, you will see us celebrate our coming future today.